Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag skal vi lave en roomtour ind på mit værelse, så jeg håber, I vil se mere og så nyde den her video. Hej! Så går vi i gang. Ja, det første jeg har her, det er min dør med en julesak på, med en julemand. Ja. Heroppe så har jeg 2 skabe. Det er lige min lillebrors kissemærk, fordi han har haft værelse herinde før. Og så mit tøjskab. Herinde har jeg mine kjoler og sådan noget. Nogle sko dernede. Og her har jeg bare mit hovedskab. Jeg ved ikke, hvad der sker for det. Skab. Så har jeg sådan en lille reol her med sådan nogle biblioteksbøger, som jeg lavede til i sommerferie. Og så bare sådan en lille kasse, og så 2 blomster, der kan lyse. Og nede i den første skuffe, der har jeg bare en masse lort. Og i den anden skuffe, der har jeg også bare en masse lort. Og tredje skuffe har jeg også en masse lort. Og her har jeg min make-up og neglelak og sådan noget. Og ja, og her har jeg mit skrivebord. Der er også rodet. Og her har jeg også en lille rodet bunke med nogle film og mit fjernsyn. Og en skraldespand og en rød taske. Og så har jeg en vindueskarm. God udsigt. En masse ting op. Det er nogle pynte ting. Og her har jeg min stol, som også er lidt rodet. Og en skraldespand. Og heromme har jeg så et lille hul, hvor jeg bare har nogle ting, og så min dukke. Og her har jeg en reol med nogle ting på. En reol med nogle ting på. En selfie-stang og et billede af mig derinde. Og min kæmpe seng. Ja, den er kæmpe. Der ligger lige noget tøj, fordi jeg lige har fået det. Her er mit spejl, som jeg lige filmede, da jeg skulle lige introducere den. Med nogle 2 titel på. Og her er mit natbord med en akrylkasse, som jeg også har lavet en video med, det må jeg godt se. Og mine øreringe og nogle covers, og sådan en gebis og et akvadorvand. Og så bare mit penalhus og min telefon. Jeg filmer ikke lige på min telefon, fordi den lige gik ud, så jeg filmer her på min fars iPad. Der har jeg også en YouTube-kanal. Der må jeg også godt gå ind. Og jeg må også godt tjekke den der YouTube-kanalen på min telefon. Ja, så har jeg bare min taske lige her. Den er bare lige stillet. Fordi vi skal til skole på mandag igen, så... Yes. Og så her har jeg min stikkontakt. Og her har jeg lige nogle halskæder. En Maja Cecilie, vi har. En Maja Cecilie, vi har. Og en, jeg har lavet hende i skolen. 2 sammen. Ja, så jeg håber, jeg vil lide den her video og ses i min næste. Hej!